Jeg synes, det er en stor tilfredsstillelse. Både at arbejde med træet, som jeg jo elsker, men også det med at skabe. Det gør noget. Det gør noget ved hvad kan man sige, sådan, frygten for døden, hvis man skaber ting. Det med at skabe noget og træde to skridt tilbage og se på det og se, det der, det har jeg lavet, det der har jeg bragt ind i verden. Det er meget tilfredsstillende. Jeg hedder Balder. Jeg laver skulpturer i træ. Jeg prøver tit at lave en skulptur, så den står midt i en bevægelse. Det er altid lidt en balance, fordi hvis bevægelsen er for meget en bevægelse, så hvis det er altså en bevægelse som en, der løber, så kan man godt se, at det er en, der løber, men den står også meget stille. Så hvis man skal have sådan illusionen om, at det er levende, så er det jo rigtig fint, hvis det er sådan lidt en lille bevægelse, man kan se, der er i gang. Der er et projekt i gang, som har kørt et par år, og som gerne skulle fortsætte, hvor vi allerede har lavet de første 5 skulpturer på en rute, der hedder Skulptur Sydfyn. Og hvor man ligesom kan cykle eller vandre, eller hvad man vil, langs med Sydfyn og se skulpturer. For eksempel er der 4 skulpturer på cykelstien, som er lavet i samarbejde med nogle lokale skolebørn, men hvor hele konceptet er, at jeg bad dem om at sætte nogle ord på udfordringer, som de kommer til at skulle løfte i deres voksenliv. Og den ene af dem er hende her, hun står og holder i verden. Det skal de huske at sørge for, at holde i verden. Det der, vi snakkede om med at gøre en skulptur levende, hende, hun står jo egentlig stille, men jeg har prøvet at fange, at hun sådan lige midt i en lille, sådan den der lille bevægelse, hvor hun lige sådan står og giver den der klode et kram. Samtidig med, at der er en lidt større bevægelse i gang med noget vind i hendes kjole her, der ligesom også er med til at give hende noget liv. Og her der er en lidt større bevægelse, end her før var vi ved hende kvinde, der lige stod sådan og lavede den lille bevægelse med krammet. Her der har vi en lidt kraftig bevægelse i gang. Han er ved at stå og rive sig løs, ham her, af primært vores teknologi, jo ikke også med mails og sms'er og Facebook og det her, som er så smart. Men det er værktøjer, og man skal kunne lægge dem fra sig. For nogle år siden, der var jeg på Bali. Og der er de jo altså også bare super dygtige til at skære træfigurer. Og jeg gik rundt og kiggede på de her figurer, som bare sådan rent teknisk er bare sådan helt utroligt flotte. Og alligevel så var de kedelige. Og jeg kiggede på den ene flotte figur efter den anden og tænkte, hvad fanden er det der galt? Indtil det gik op for mig, de var alle sammen sådan helt pudset glat i overfladen og lakeret. Og så selvom håndværket i dem jo var helt fantastisk, så var det bare sådan lidt kedeligt, fordi det var ligesom, de ville sgu da være støbt i plastik. I gamle dage var det her et sted for tuberkulosepatienter. De boede på sanatoriet, det store sanatorium herovre. Men de unge piger, der kom, blev så sendt ned i huset her hos Bitten. Derfor hedder det Bitten Hus. Så det har ligesom hele den historie, jeg har ligesom skulle prøve at ramme ind i den her skulptur. Som så er blevet den her kvinde, der ligesom er inde i stammen. Hun læner sig sådan lidt ind i stammen og ind i bladet. Og sådan ind i, det med ligesom at læne sig ind i naturen. Om herinde i midten, der er træet faktisk lidt rødden. Så det var ligesom, der er ligesom sådan en skal rundt i kanten af den her stamme, som er god. Som er ligesom den, jeg havde at arbejde med. Så det er jo også altid sådan en balance, det der med både at skulle lave et bestemt udtryk, men også, altså det er jo altid et samarbejde med træet. Med de præmisser, det træ ligesom giver mig. Og som jeg skal forsøge at læse på forhånd, når jeg ser sådan en stamme, så skal jeg ligesom både sådan, nå okay, hvad kan jeg gå i gang med her? Hvordan har det det? Så må jeg kigge lidt ind i hullerne her og se, hold kæft, den er sgu rødden derinde, var. Og det går ikke. Så ved jeg godt, okay, så skal jeg ikke bare gå i gang med at flække den i to og lave noget i midten, fordi så opdager jeg lige pludselig, at den er helt galt. Det er altid en forhåbning for mig, at når folk ser skulpturerne, så starter der nogle processer ind i dem med tanker og følelser. Jo flere, jo bedre. At det ligesom, når de ser en skulptur, så skulle den jo gerne fortæl en lille historie, bare det man ser den, så bliver man sporet ind på en eller anden retning af sådan en indre historie, der går i gang, og associationer, der lige så stille begynder sådan, hov, det der sker noget der, og det vil jo altid være forskel. Der vil altid være forskel på, hvordan folk forholder sig til en specifik historie eller ting. Men jeg håber,
at det skaber associationer, der sætter tanker og følelser i gang. Og altså, jo mere man kan få folk til at tænke over meningen med livet, jo bedre, synes jeg. Det er vi nødt til altid, hele tiden at holde os for øje. Hvad er det, vi laver? Hvorfor gør vi, hvad vi gør? Hvad er meningen med det hele?